Hej, i den video skal vi se, hvordan vi laver SEO-optimering på vores video her på Podworld. For at spare lidt tid, der er jeg allerede logget ind i vores admin-side og kommet ind på videos. Her trykker vi bare på Manage Videos, og kommer vi så i den her sektion, og vi skal så frem til side 3, for at komme til de videoer, som vi mangler og SEO-optimere. Og så skal vi helt ned, og der kan vi se, at der er de 4, der er markeret med grå, og det betyder så, at det er dem, der mangler at blive SEO-optimeret. I den sammenhæng har jeg så valgt at tage den video, der hedder indscanning i Economic. Den trykker vi på redigere. Så kommer vi så ind på selve siden her. Og det første vi skal gå i gang med, det er hernede, hvor der står WordPress SEO af yours. Her skal vi vælge en fokus nøgleord, og i den sammenhæng, den nøgleord, det kan sagtens være det der hedder indscanning i Economic. Den sætter vi ind her, og den laver så en vurdering om, hvor mange gange den indgår. Og vi kan se, at den indgår i selve artikelheaderen og titlen og URL og content og meta description. Så skal vi så vælge en meta. Den sætter vi ind her. Og den metatekst, meta description, det er den tekst, der bliver vist ind under hver søgning. Det er den markerede tekst, der hedder meta description. Og når vi har gjort det, så er det næste skridt at tage et billede og sætte den ind i vores tekst her. Så trykker vi på tilføj media, indsæt fra URL, så sætter vi så den URL ind, som vi har markeret fra før. Og så trykker vi så på indsæt. Så har vi billedet også, og så det eneste vi mangler, det er at trykke på opdatere. Vi kan se, at den er blevet orange, og det betyder så, at vi mangler at gøre nogle ting, for at den kan blive gul eller grøn. Den siger i første omgang, at der kun er 12 ord i selve bodyen, og det er alt for lidt. Derfor skal vi have meget mere tekst. Måske 2, 3, 4, 5 linjer af tekst. Og så siger den så, at nøgleordet, den kommer ikke med som det første ord i selve teksten. Det kan vi lige prøve at gøre, se om det hjælper. Det hjalp så. Derfor blev det gul, og den er nu klar til at blive til at vi kan sige, at den er SEO optimeret, men det bedste, det vil være, at den bliver grøn. Derfor vil det være fint, at hvis vi kan have meget mere tekst ind på hver video som beskrivelse, og det er så den, der trækker op, at den så bliver
at den så kan blive grøn. Og så noget andet, som også er vigtigt, det er, at vi laver en overskrift. Og den overskrift her i den her tekst, det kan sagtens blive vores nøgleord, som vi sætter ind som en H2 overskrift. Og opdatere. Ja. Men som sagt, det som der mangler, det er en del tekst, som så kan få den til at blive grøn. Men ellers gul eller grøn, det er så vores video optimeret.